Jeg nåede lige tændt for den, ikke? Jeg nåede lige at tænde på kameraet, da den sprang. Jeg nåede lige tændt på kameraet, da den sprang. Fuck, den var stor, man. Vi var væk herfra bag. Ja. Men du havde ret i, der var nogen, der kom, da den stod derovre. Ja. Jeg så jo en eller anden forbi. Det er nemt, ja. Jeg gider ikke. Har du nogensinde prøvet at flyve til sandet? Ja, jeg har 6. Har du? Ja. Er det den store? Jeg rullede en 60 om Compendium på møder ved du. Jeg tog det på 4 fra mine. Jeg har tomten i rumpen. Men der er nok en masse rasser af krudt, der ikke holder. Nok lige først. Ah, bare humle i dumpe. Holy crap! Oh!